Vi er ved at være ved vejs ende, men allerførst eller til sidst skal jeg udløse spændingen og kåre vinderen af den Kim Larsen-konkurrence, der har kørt på nyhederne TV2.dk siden i går. Nemlig om, hvilken sang på Superduper soloalbummet Værsgo fra 1973, der er den allerbedste. Mange af jer har stemt, tak for det, og så på tredjepladsen, det er I dag et vær, og så videre. Nummer to, det blev Joanna, den med Tag mig med, tag mig med, tag mig med. Og vinderen, den bedste sang på Værsgo, den præsenterer han blandt andre selv, manden med kunstnernavnet Lim Carsten. Hvis din far giver dig lov, tager du så med mig i skoven. Og din mor siger ja, ja, så bliver der fuglesang fra oven. Smut du bare ind og spørg. De vil ikke sige nej, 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 nej. Og de stoler på dig. Men de kender sgu da ikke mig. For det er mig, der har drømmene med til dig. Og så kører vi afsted ud af byen, langs med vandet. Far og mor, har du ja, ja. Så vi kysser lidt blandt andet. Kys mig bare en gang til. Du kan ikke sige nej, nej. For de stoler på dig. Men de kender sgu da ikke mig. For det er mig, der har drømmene med til dig. Ja, det er.